teater, Falconetti, hvor hun spillede i et lystspil. Og hun var meget sød, og jeg aftalte med hende, at jeg skulle komme hjem til hende næste dag. Hun boede på Avenue de Champs-Élysées i en meget fornem lejlighed. Og jeg kom derhjem næste aften, sådan hen under tusmørket. Og jeg ved ikke, jeg fik indtrykket af, at hun så dejlig ud, bedårende ud, og var, hendes make-up var perfekt. Men jeg havde indtrykket af, at der bag det udadelige ydre var der en kvinde, der havde gået en del lidelser igennem. Jeanne d'Arcs lidelse og død bruger den franske legende om bondepigen, der tager kampen op mod de forstokkede magthavere i 1400-tallet. Hun er drevet af gud og retfærdighedssans, men ender på bålet brændt som heks. Dreyer ønsker at vise den brutale historie om Jeanne d'Arcs lidelser. Jeanne d'Arcs lidelse og død har verdenspremiere i København i 1928. Publikum er overvældet. Aldrig har man set noget lignende. Dreyer har simpelthen opfundet et helt nyt filmsprog. Jeg dvælede mere i nærbillederne. Og det skabte igen en en rytme, der var lidt forskellig fra den, der hidtil var brugt, hvor det bare gjaldt om at komme så hurtigt som muligt igennem filmen og ud af den. Samtidig med Dreyers verdenspremiere indtræffer en anden verdensbegivenhed i København. Fred Skaarup har med sin sans for det gode show fået danserinden Josephine Baker til byen. Alle vil se denne skamløse banandanserinde. Hun er indbegrebet af jazzkulturen. Det er naturlighed, frihed og livskraft i en lille farvede kvindekrop. Naturligvis vækker hun voldsom forargelse. Den mest forarget er Emil Bønnelykke. Den tidligere revolutionær er blevet religiøs. Med samme omhu, som han i sin tid priste alt det nye, priser han nu moral og dyd. Tyverne er ved at gå på held, og regningerne for det vilde liv skal betales. Tom Christensen har en hel del ubetalte regninger. Det er for alle de københavnske ruder, han i sanseløs fuldskab har smadret. Hans ægteskab er også smadret, og han er stoppet på politikken. Han har simpelthen nået bunden, og noget må gøres. Sammen med vennerne Anton Hansen og Axel Sandemose stifter han afholdsforeningen Frimændene. Formålet er at bryde den tvang til selskabelig druk, der er blandt kunstnere og journalister. I 1929 skriver han romanen Hærværk langt fra København og dens fristelser. Den er en lang selvudleverende beskrivelse af livet som dranker og forfatter i de brølende 20'ere. I stedet for at destruere den gamle forstokkede verden, har Tom Christensen destrueret sig selv. Fribytteren er blevet frimand, og løsluppenheden er erstattet af modeholdet. I stedet for ny skønhed er der kommet angst. Asiatisk i vælde er angsten. Den er modnet med umodne år, og jeg føler det dagligt i hjertet, som om fastlandet dagligt forgår. Men min angst må forløses i længsel, og i syner af rædsel og nød. Jeg har længtes mod skibskatastrofer og mod hærværk og pludselig død. Jeg har længtes mod brændende byer og mod menneskeraser på flugt. Mod et opbrud, som ramte alverden, og et jordskælv, som kaldtes Guds tugt. Den pludselige død raserer os ude i verden. Krakket på Wall Street har bankerotter og selvmord i kølvandet.
Overforbrug og aktiespekulation knækker den internationale økonomi. Luften siver simpelthen ud af ballonen. Forude spørger depression og krig. Tom Christensen slår sig permanent ned på den idylliske Turø. Efter 3 år som afholdsmand starter han med at drikke igen. Som digter er han brændt ud allerede i 30'erne, men han fortsætter som en fremragende og produktiv kritiker til sin død i 1974. Emil Bønnelycke og Tom Christensen glider fra hinanden. Bønne mister hele sin litterære position. Han lever et stille liv med familien. Først i 1953 anerkender Tom Christensen sin gamle vens litterære indsats i en smuk kronik. Bønne når lige at glædes over hyldesten, inden han dør 3 måneder senere. Liva V. spiller med i et hav af revyer og film op igennem 30'erne og 40'erne. Hele Danmark er på fornavn med den store dame. Presset er dog for voldsomt, og hun bukker under i 1952 som 55-årig. Broby Johansen slår igennem som kritiker, kunsthistoriker og debattør. Han er en brændende kommunistisk ildsjæl, der rusker godt og grundigt op i samfundsdebatten. Han udgiver en lang række klassikere om kunst og kultur, og en engageret folkelig formidler til sin død i 1987. Dreyer falder aldrig helt til i det danske filmmiljø. Han får dog stor international anerkendelse for film, som for eksempel Ordet, der vinder Grand Prix-prisen i Venedig. Han lever i en lille lejlighed på Frederiksberg og dør i 1968. Hans filmkunst inspirerer filmskabere som for eksempel Lars von Trier. Blæksprutten Storm P. tegner, opfinder og skriver løs til sin død i 1949. Hans mange forskellige talenter kan opleves på Storm P. Museet på Frederiksberg i København.